jeg elsker min, jeg elsker min, jeg elsker min, jeg elsker min, jeg elsker min. Jeg fik min første menstruation, da jeg lige var fyldt 13, og jeg tror jeg registrerede det, og så troede jeg lidt, at jeg havde, eller jeg fortalte i hvert fald min mor, at jeg havde ketchup på min nederdel, da hun spurgte ind til, hvad det var. Og jeg tror lidt, jeg vidste godt, at jeg havde fået menstruation, men jeg ville gerne sådan summe lidt over det selv, og inden jeg ligesom skulle fortælle det, så det gik lige 2 dage. Og jeg havde hjemmeskab, og jeg havde haft dårlig mave i flere dage, og jeg kunne forstå hvorfor. Og jeg havde ondt og sådan ubehagelig svækligt, tror jeg også. Og så skulle vi lave et eller andet, jeg er virkelig ked af. Jeg kan huske, hvad for noget mad vi lavede, men vi lavede i hvert fald mad, og så var jeg på toilettet, og så havde jeg fået menstruation. Og så tog jeg mine ting, og så løb jeg. Jeg tror, jeg var 16, som vi husker, og jeg var på introtur med gymnasiet i første G. Så det var absolut dårligt, så dårligt timing, som jeg overhovedet kunne have været. Og så gik der et år, inden det kom igen, da jeg havde haft det første gang. Jeg husker det, som om det sådan lidt var, altså det var sådan noget, jeg sagde til så mine veninder i klassen, og det var sådan lidt en big deal, og det var også sådan lidt irriterende, ikke? Og sådan blod ud over det hele. Men det var sådan både en, både sådan, oh my god-agtigt, og så også nederen. Så det var så meget ambivalent. Jeg fik det meget tidligt, kan jeg huske, i forhold til mine veninder i folkeskolen. Jeg var en af de første. Det gjorde, at jeg følte mig meget mere sådan kvindelig, og altså, det var stadig en helt ny verden. Hvad sker der med en? Men jeg kan huske, at man fik en meget stor tiltrækningskraft af mænd og drengene i hvert fald. Jeg var meget populær. Men på den anden side var jeg også meget usikker, fordi det var meget usikkert som teenager at være anderledes. Så selvom det var en positiv ting for mange, så var jeg også rigtig usikker og følte mig meget alene. Og følte mig forkert faktisk. Jeg fik min første menstruation, da jeg var 15 år. Og jeg fik den hjemme hos mine forældre, hvor jeg boede. Jeg kan godt huske, at det var ude på badeværelset, jeg opdagede det. Og jeg ringede til min mor bagefter, tror jeg. Der er sådan, du går ud og siger, at normalt, det er virkelig rart, men jeg kan heller ikke kende min egen krop. Sådan en fornemmelse af at høre til et eller andet sådan kvindeligt fællesskab, som man ved, at man skal høre til for at få børn og være et normalt menneske i verden. I hvert fald, når man er kvinde. Og så også en meget sådan, altså som om, at man har lyst til at udskille sig selv fra sin krop, fordi at der sker noget, som man aldrig har oplevet før. Som er et chok, og som man ikke ved noget som helst om. Selvom man har fået alt muligt at vide om det, så ved man egentlig ikke noget. Menstruationsblod er typisk sådan lidt mere brunligt end almindeligt blod, selvom det også godt kan være rødt i nogle sådan perioder. Og så er det sådan typisk lidt tykt, og nogle gange er det også sådan lidt klumpet. Det skifter lidt i løbet af den der menstruationsperiode. I starten er det meget mørkt og i rigelige mængder, ikke? Og så bliver det bare sådan lidt mere sådan brunt og klumpet senere. Men det er meget flot, altså, og meget, og så ved jeg ikke, hvad fanden det er, men sådan, når man, altså, jeg har bare lagt mærke til nogle gange, når jeg tømmer min menstruationskop sådan de første dage, så kan man så heller ikke skylle det ud. Altså det bliver bare liggende i bunden af toilettet i 100 år, så det må være meget tungt, en meget insisterende masse, vil jeg sige. Ja, dramatisk. Ja. Det er jo faktisk ikke blod, det er jo slimhinden, der kommer ud sammen med blod. Så det varierer jo konsistent. Nogle gange er det bare blod, og nogle gange er det sådan mere tykt. Sådan, ja, tykt. Nogle gange er det klumpet som solbærsyltetøj, og andre gange er det sådan en lind strøm af meget sådan frisk rødt blod, og nogle gange er det virkelig brunt og mørkt, og nogle gange er det jo sådan helt brunt, og man tænker, Jesus, er der noget galt? Jeg synes ikke, menstruationsblod lugter sødt, og det synes jeg altid, de sagde i folkeskolen, og det synes jeg var helt vildt mærkeligt. Jeg tror bare, altså en lugt kan jo ikke være varm, men jeg synes, det lugter varmt. Sådan lidt fisket, synes jeg. Sådan, ja, måske lidt af jern. Menstruationsblod lugter sådan lidt sødligt.
det kan vist også godt være lidt forskelligt. Nogle gange lugter det sådan dårligere end andre. Altså, jeg kan egentlig meget godt lide den der følelse af at være i sådan kontakt med sig selv, og ligesom kunne følge ens krops cyklus og sådan udvikling og sådan noget. Det synes jeg er ret spændende. Det blev også sådan en måde at blive kønnet på, eller være kønnet på, at så var man en del af kvindeklubben på en eller anden måde, ikke? Jeg er glad for, at det sådan det er sådan lidt et tegn på, at det hele fungerer, som det skal. Og det er godt at vide, at jeg ikke er gravid, for eksempel. Det er sådan en meget rar indikator. Jamen, jeg synes stadigvæk ikke, det er mega fedt. Altså, fordi nu ved jeg godt, at jeg er en del af kvindeklubben, og jeg har ikke rigtig brug for at bevise det med blod. Jeg synes sådan set stadigvæk, det er besværligt. Og jeg har stadigvæk, jeg synes også stadig, jeg har mange smerter. Kan man se sådan en periode, før man får menstruation? Eller en betegnelse for det, hvor man er hysterisk, siger nogen. Ja. Altså det står for præmenstruelt syndrom. Men jeg ved ærligt talt, jeg har ikke opdaget det. Jeg har ikke begyndt på det seneste at være sådan lidt opmærksom på, at jeg godt kan ændre humør lige op til. Og folk er sådan, hvorfor er du så sur? Og så går det op for mig i bagspejlet, når jeg så får menstruation, at det var jo derfor, jeg var sur. Jeg oplever det som om at være sådan lige 5 cm ved siden af mig selv nogle gange. Eller sådan, som om, at der lige er... For jeg oplever mig selv som sådan en ret sensitiv person. Måske er der lige skruet 10% op for det, og man tror, at det kan der ikke blive. Eller jeg tænker, at det kan der ikke blive. Jeg kan ikke være mere føle verden på en stærkere måde. Men tit så synes jeg lige, at der bliver skruet 10% op for alle mine sådan små ekstreme måder at være på og opleve ting på og sådan noget. Jeg kan ikke finde ud af, om det i virkeligheden findes, eller om det er nogle diskurser, kvinder bruger om sig selv, eller der bliver brugt om kvinder for at forklare utidighed og hysteri. Jeg kan da godt blive emo. Eller jeg tænker altid, hvis jeg er emo, om hvor jeg er i min cyklus. Jeg synes, at det falder da meget fint i tråd om måder, man taler om kvinder på, som i deres følelsesvold på en dårlig måde. Ikke? Du kalder det simpelthen menstruation. Det lyder så lidt fetishagtigt, det er det nu ikke. Altså, det er det der, for mig kan det bare være, kan det være nødvendigt, lyder måske sådan lidt overdrevet. Men altså dejligt jo, fordi at jeg kan i hvert fald godt blive enormt liderlig, når jeg har menstruation. Og så kan det også hjælpe på menstruationssmerter, som der også er mange af. Det der sådan er besværligt ved at have sex under menstruation, det er jo, at det sviner lidt mere. Og det er jo et eller andet sted også noget, man burde komme sig over, og man kan jo tage et håndklæde med i sengen, eller hvad ved jeg. Jeg tror måske, at man godt kan blive sådan lidt mere følsom, når man har sex under menstruation. Og det er jo sådan egentlig en god ting. Jeg tror egentlig heller ikke, at jeg har mindre lyst, når jeg har menstruation, for det kunne ligesom være en ting, man kunne sige, så skulle man i hvert fald ikke gøre det. Men så det er nok det besværlige er nok det, som ligesom taler imod at have sex under menstruation. Nej, det synes jeg er for sindssygt ulækkert. Også selvom de ikke synes det, så er det bare så der lukket. Og der tænker jeg der nogle gange, at det er fordi, at man har sindssygt meget lyst, når man har menstruation. Eller jeg har måske altid sådan en OK stor libido. Som muslim, så har muslimer ikke samleje, når de har menstruation. Det er også den der oplevelse med at se sit eget blod ud over en anden krop, som ikke er ens egen krop, som man føler begær overfor. Det er sådan, man bliver helt forvirret. Jeg tror, det er tabu, fordi at fordi det er sådan en personlig ting for os kvinder. For det er også vores egen intime verden, vores egen intime hemmelighed. Og jeg tror også, når vi taler om vores kønsdele, det er jo det, vi taler om med kvinder, altså mellem hinanden. Det er noget, vi holder for os selv. Og det, der sådan vedrører vores underliv, deler vi ikke med nogen. Så jeg tror simpelthen, det er blevet sådan, vores kvindelighed er noget, vi holder til os selv, desværre.
Altså fordi det er lidt klamret, tror jeg. Jeg tror, det er det der med, det bare er sådan, det, altså, der er noget voldsomt over det. Der er noget voldsomt over sådan, hvis man normalt ellers taler om kussen som, sådan, som noget, der har noget at gøre med sexy times og lækkerhed, og så det er bare voldsomt, at der bare vælter blod ud, eller sådan, og ja. Så jeg tror, at det er sådan, det er det der med, at det er sådan lidt, der er sådan noget ukontrollabelt over det på en eller anden måde. Og vi har måske ikke helt vidst, hvordan vi skulle tale om det heller. Det har jo mere været noget, men vi er også blevet nødt til at snakke om, fordi hvem har et bind, og nu gør det ondt, og nu er jeg blevet igennem, og altså, vi bliver nødt til at snakke om det på alle mulige måder. Halvdelen af jordens befolkning er fremmedgjort det over for det her, og har ikke oplevet det på egen krop, og derfor er der sådan en eller anden distance i forhold til at kunne sætte sig ind i det. Eller sådan, ja. Det kommer fra kroppen. Det er ligesom tis og afføring og alt muligt andet. Det er noget, der er så naturligt, og vi prøver at putte alt muligt kulturligt ovenpå. Jeg tror, det er et tabu, fordi at der er nogle mennesker, der på et tidspunkt har besluttet, at det var ikke særlig lækkert. Måske er det bare sådan en slags samfund, vi har, der er sådan lidt forskrækket over ting, der kommer ud af kroppen, og som ikke er sådan mega lækre og ubehåret, og jeg ved ikke. Jeg tror bare, at det er sådan en samfundsting, at der er sådan et meget, meget klart billede af, hvad der er lækkert og hvad der ikke er lækkert. Og det er bare over ulækker-kategorien, og så er det lidt svært at finde ud af det. Med alderen har jeg lært at elske, når den er en del af mig. Den naturlige del af det at være mig som kvinde. Så jeg ser det ikke som en sådan ting, som der er sig selv. Men det er en hel del af Fatima. Jeg synes egentlig, at verden tager meget godt imod min menstruation.